Vi har et motto her i klubben. Vi siger, vi kan alt, og vi kan mere, end din mor tror, du kan. Man skal ud, man skal bruge kroppen, det er derfor, man har fået den for fanden. Jeg hedder Mogens Stender, og jeg er 80 år, og jeg er træner for mandeholdet. Vi kører timer om ugen fra kl. 10 til kl. 11 hver onsdag. Når jeg kører herover, jeg bor ikke så langt derfra, jeg cykler, så tænker lidt over, hvad vi skal lave i dag. Hvad vi nu kan udsætte dem for. Det har givet mig noget mere indhold i min tilværelse. For altså helt ærligt som pensionist, man kan sgu ikke sidde og læse hele dagen. I DGI har vi en stor bekymring for den gruppe af borgere i samfundet, som falder ud af fællesskaber. Jeg hedder Peter Bennett, og jeg er udviklingskonsulent i DGI Nordsjælland. Til tiden er mandeholdet outdoor fællesskab for mænd, og det handler om, at 60-plus mænd træner andre 60-plus mænd. Hvis vi kan få DGI til at sponsorere, at drikke kuponerne, så er det en anden side af sagen. Det gør I selv. Ja, det må vi finde ud af bagefter. Det har du helt ret i. Nu må vi heller... Jeg tror ikke, vores firma... Nu må træne en gang. Nå, vi skal i skoven, da. Vi skal i skoven. Selv uddannelsen for mandholdsinstruktørerne er over flere dage. Der er lidt sundhedselementer i, men det er primært øvelser, de får. Og det her med bygfællesskaber. Det der kan være udfordring, det er at få det forankret. Altså finde nogen, hvor det gode initiativ så kan bo hos, og udvikle sig hos, og fortsætte hos. De primære samarbejdspartnere på mandeholdet har været frivilligcenteret, og så har det været Hillerød Kommune, den sektion, som arbejder med seniorerne. Men så har der været nogle sekundære samarbejdspartnere, som nærmest er lige så vigtige. Og det har jo været foreninger, socialforeninger, idrætsforeninger, hvor de her mandehold er startet op, og hvor foreningen så efter projektperioden har overtaget holdene. De faciliterer mandeholdet. Ser man det lidt fra foreningernes side, handler det om foreningsudvikling. Det handler om for eksempel i det tilfælde, i de bygninger, vi sidder i nu, er det Hillerød Fodbold, at få dem til at se mandeholdet som et aktiv for dem. Og de er gået ind i det, fordi de godt kan se, at der er en ræson i, at de har sådan et træningshold, hvor kadencen måske ikke er lige så voldsom, som den er på fodbold. Det kunne lige så godt angå nogle af deres medlemmer på et eller andet tidspunkt i livsforløbet, at de ville have godt af at have sådan et hold, så de var fri for at melde sig ud af klubben, men de kan blive i klubben. Og kig op. Svæveflyver. Så lukker vi øjnene. Så nødlander vi. De har gjort det rigtig godt, og det har været et brand godt initiativ fra dem, og vi har set, hvordan det er lykkedes. Også når jeg privat snakker med andre, og de siger, nej, går du ud og træner? Jamen, mand, du er ikke ung mere. Jamen, ung? Hvad er ung, og hvad er gammel? Det kan godt være, at jeg er gammel udvendig, men derfor behøver man jo ikke at være gammel indvendig. I projektperioden har vi jo måske haft en stereotyp tanke omkring en senior, som sidder i sin netundertrøje i et husmandssted helt alene, uden noget netværk. At det ligesom var det, der var billedet. Men vi har fundet ud af, at ensomhedsbegrebet strækker sig ud over netundertrøjestereotypen. Ingen mand er en ø, som en tysk forfatter han skrev engang. Man får sgu et godt kammeratskab. Det er ikke bare et kendskab, men det er et kammeratskab. Grundlæggende er det den her fokus på fællesskabet. Måske mere end på sundhedsdelen, som har været det forløsende i det her projekt. Det er en af grundene til, at det her har været en succes. At det netop ikke har været sådan løftet sundhedsbegefinger, men det netop har været fællesskabet, der har været det primære. Og så ud af det er der vokset den her snak omkring sundhed, og vi gør nogle ting sammen, hvor vi skubber hinanden i en sundere retning.